I Budo Sportskarate Ishøj går det hårdt for sig. Især for Sara Åkermann, selvom hun oven i købet er skadet for tiden. Jamen, det var til EM, hvor jeg sparkede op i en albue, og så efter der, så har jeg så bare haft problemer med den. Derfor går det ikke at træne alt for hårdt. Sara udfylder nemlig en ganske særlig rolle. Jamen, jeg er også på landsholdet i Dansk Karateforbund. Og det er ikke evner, der er kommet til af ingenting. Jeg er Saras far, og jeg er så også hendes coach i klubben. Jeg Hvad betyder det? Coach, det vil sige, at det er mig, der sørger for, at hun passer sine ting, når vi er ude til stævnerne. Og Sara er ikke det eneste karateafkom i familien Åkermann. Thomas er min far, og han er også min coach. Han er min far, og til nogle stævner, så er han også min coach. Han er min far. Med andre ord er Thomas Åkermann far til et regulært familiedynasti i Budo Sportskarate Ishøj. Og det er bare frugt, da klubben for nylig var til konkurrence i Rotterdam. Vi har deltaget i vores stilart, hvis man kan sige, WKF EM. Og det gik, mildt sagt, fint. Den første, det er en bronzemedalje, som jeg vandt i åben klasse, det vil sige både dem, der er minus og i plus-kategorien. Så vandt jeg sølv i min egen klasse i piger. Så i den her, så vandt jeg, altså så stillede jeg op i team, kadet female, og der vandt vi også sølv. Til sidst, så stillede jeg også op i junior, hvilket er en klasse over mig selv, og der vandt vi også en sølv. Og så vandt jeg også den her, sammen med den her sølvmedalje. Saras søskende tog der også metal med hjem. Det er en bronzemedalje, som der betyder, at jeg har vundet tredje plads. Jeg vandt bronze i U10-30. Så Thomas Åkermann er en tilfreds herre. Jamen, jeg er rigtig stolt over mine børn. Altså, jeg synes, det er rigtig sejt, at jeg har fire børn, der dyrker karate. Og de er stort set alle sammen er super dygtige til det og hiver masser af metal med hjem. Vi har som regel overvægt i bilen, når vi kører hjem på stævnerne, så det er super. Næste gang Sara Åkermann skal i kamp, bliver i november i Belgien. Der skal trænes hårdt, og jeg skal i hvert fald stadigvæk holde min fod i gang med genoptræning og så videre. Så kan hun forhåbentlig sikre, at modstanderne går ned med et brag.